Hej og velkommen hos Kartonshoppen. Jeg vil nu vise jer, hvordan man kan lave en godbidsbold ud af den her bold fra Trixie. Jeg starter lige med at vise, hvad det er, vi skal bruge. Vi skal bruge stof, en rest, en eller anden form for stofrester, en saks, godbider og en bold. Jeg starter med at klippe stoffet i strimler. Normalt plejer jeg at dele det lige over først, så er det lidt nemmere at have med at gøre. Jeg vil umiddelbart sige, at de skal ligge i en længde på mellem 10 og 20 cm, alt efter hvor stor en bold du vil bruge. Du kan jo bruge en anden slags bold også, hvis det er det du har lyst til. Så starter man simpelthen med at klippe nogle lidt brede baner. Nu har jeg lagt stoffet dobbelt, så jeg klipper to af gangen. Og sådan fortsætter du, indtil du har nok strimler til at fylde bolden. Og så finder vi bold og godbider frem igen. Det man så gør, det er, at man faktisk bare helt simpelt tager en strimlet stof, lægger en godbid ind i den og ruller den sammen. Så stopper man den ind i bolden. Og det fortsætter man så med, indtil man synes, at bolden er, som den skal være. Det her er alle tider til de der hunde, der rigtig godt kan lide at flå i ting. For eksempel sådan noget som bamser og sådan noget, som de har tendens til at ødelægge. Fordi de ligesom får tilfredsstillelsen af at hive noget ud af den her. Og så får de samtidig en lille gevinst ved det. Sådan kommer den til at se ud. Og så er det ellers bare at give den til hunden. Og lade den fornøje sig med den. Og her har vi så en meget spændt hund, som skal afprøve vores hjemmelavede godbidsbold. Lavet med stof, rester og godbider indeni. Så lad os se, hvordan det går. Værsgo. Første pakke.